Og hvad jeg kan lave og alt sådan noget, og jeg prøver at underholde jer så godt som jeg nu kan. Og det er jo, og vi ved godt mig, det er perfekt. Ej, hvor sjov. Tjek caps ud. Det er, jeg har et D på min hat, hvis ikke, det kender I nok, der er sådan en D på hatten. Tjek det ud. That's really nice. Vildt nok. Det er fucking lol, jeg lige kastede den der gasting i hovedet på ham. Så tror han bare ned. Whoop. Fuck, hvor lol. Godt, jeg fik det på video. Smadrer den der. Fedt. Ja, men skriv, hvad jeg skal gøre. Jeg har mine 3 kanaler. King of Gaming. Jeg har lige lavet en King of GTA. Den laver jeg noget på, og så har jeg den her Patrick Gaming. King of GTA og Patrick Gaming må I meget gerne like mest. King of Gaming, jeg har lavet, den har jeg allerede mange på, så bare abonne des. Skal jeg lige passe på nu. Laver lige mine skills, og så bare whoop. Så i det. Okay, men det vil jeg gerne have, ikke? Så hvis I gjorde det, kunne det være meget fedt. Okay, nu skal jeg bare lige komme med på politiet. Fuck nu, de idioter i det. De ikke kan finde ud af at spille deres spil. Ja, det var det, jeg gad sige. Husk at like, skriv en kommentar. Sig, hvad jeg skal lave. Tjek min GTA-video, hvor jeg har en pink t-shirt på. Der er 40 afspilninger. Spørg mig, hvad jeg laver rigtigt, som jeg gjorde dengang nu, og hvad jeg laver forkert, som jeg ikke gjorde dengang. Så for at få at vide, hvad der kan få jeres opmærksomhed, så det kunne være mega nice. Ja, nu skal jeg tænke mig om. Nå ja, hvem hæppede I på i MGP? Hvem gad I have vinde? Jeg synes sang nummer 2 skulle vinde. Nu er det sommer i Danmark. Fucking nice, man. Tjek den sang ud, hvis I ikke har hørt den. Den er fucking nice. Vi hørte den i dag, så var der bare party. Like a wake. Mega nice. Ja. Holy shot, man. Endelig.
Ja, jeg optager nok noget Ghost i lag. Sådan. Fordi jeg så faktisk, der kom mange afspilninger på min Ghoster. Der er nok ikke mange af jer, der ser sådan noget som Ghost mere. Sådan noget som Call of Duty og Warfare nok, men det kan jeg faktisk gå op til. Jeg går op til en masse spil, jeg går bare over på 3'eren så. So that's really good. Og hvis jeg skal lave en kanal, hvor jeg kun taler engelsk, så skal jeg kan godt holde på min King of Guitar, hvis det skal være. Skal jeg tale engelsk, hvis I vil have det. Det kunne være nice. That's so nice. That's nasty, okay. Oh, fuck min cap. Ups. Wow, shit, den gad ikke at køre. Shit. Fuck, jeg kører godt. Jeg ramte ham. Han kommer efter mig. Pis. Fucking passiv, den klamner. Undskyld, jeg bander for meget. Ikke rapport mig. Jeg er ikke en arrogant ligesom Gex. P Gaming. Han er bare klam. Fuck, er det klam? Jeg så ham godt med den stik i. Jeg hopper ud med det samme, den rammer min bil. Han har ikke ramt den. Ikke med en stik i. Fuck, hvor godt. Kæft, den idiot, han ikke landet den der. Ej, lol. Nå. Lang tid er det gået. 8,5 minutter omkring. Jeg optager den op til 20 minutter. Det må være mig, hvis jeg ikke snakker så meget. Jeg skal lige komme ind i det, du spiller og snakker så meget på fucking samme tid. Jeg kan ikke koncentrere mig, når jeg spiller. Ja. Hvad hedder det? Husk at like, hashtag abonner. Fuck, det er vildt drejet, det der, mand. Så tror politiet, fuck, man, de har en whoop, sådan. Og ved I, hvad man så gør? Så gør man sådan her, lave selvmord. What the heck? Det er det, jeg kalder familie. Okay. Vi prøver at ringe til Lester. Jeg skal lige hurtigt gøre noget. What's up, pal? Jeg havde ikke troet, han gad. Call me back when you figured out how that brain of yours works. Wait. Jeg skal lige noget.
Lol. Den e-mail, jeg bruger på at optage lige nu, den fucking virker ikke på min mobil. Fuck, lol. Jeg er klar til parkour. Kur. Tag et parkour. Kur. Er I klar? Kur. Kur. Jeg stopper ikke for det sker. Kur. Fuck, jeg bliver der. Der var ikke nogen. Fuck, hvor fint, mand. Den her Kermit. Nå, Men jeg tror bare, jeg vil takke episoden af her, og så op til en Call of Duty Ghost. Så vi ses nok lige om lidt, selvom jeg ikke redigerer det ind, desværre. Det kunne være fedt nok, hvis jeg gjorde. Men nej, det er for underligt. Ja, det er fjernunderligt. Så jeg siger bare, vi ses. Vi ses igen. Hej, det er Patrick Gaming, og siger farvel.